Velkommen til et særligt afsnit af 3 Talks, hvor vi med glæde kan præsentere et nyt produkt, Huawei B2368 4G router og den tilhørende udendørs antenne. Oplever du ofte dårlig forbindelse inden for dit hjem, så er Huaweis nye todelte 4G router den perfekte løsning for dig. Den består af en lille udendørs antenne, som simpelt opsættes på dit hus og forbindes til en udendørs router. Kombinationen af en udendørs antenne og indendørs router sikrer, at du altid har den bedst mulige 4G-dækning både udenfor og Wi-Fi-dækning indenfor. Huawei B2368 udendørs antenne er som den første på markedet en 360-graders antenne, der kan modtage signaler fra alle retninger. Det vil sige, at den altid fanger det bedste signal fra netværket og giver dig den højeste bredbåndshastighed. Samtidig har den også dobbelt så mange antenner som Huawei's B525 router, hvilket sikrer dig den mest optimale 4G-dækning. Det er super enkelt at installere den udendørs antenne på dit hjem. Der følger tre forskellige monteringsmuligheder med, som passer til enten opsætning på altan, på jorden eller direkte på husfacaden. Når antennen er monteret, skal den blot forbindes til den indendørs router med det medfølgende netværkskabel. Med en størrelse på kun 12,5x24 cm og et elegant design, falder Huawei's B2368 udendørs antenne nemt i med omgivelserne. Hop ind på 3.dk og se, hvordan du kommer i gang, hvis du gerne vil have ekstra forstærkning til hele hytten, eller hvis du gerne vil have stærkere internet i dit hjem. Tak for nu. Pas godt på jer selv, til vi ses næste gang, hvor jeg har flere nyheder på vej til jer.